Hvorfor danser jeg? Fordi det er skide sjovt. Så snart jeg kommer ud på dansegulvet for den første dans, så er jeg super godt humør. Det giver mig en masse fed energi. Det handler om at være så fjollet som overhovedet muligt. Det fede er, at det holder sådan mere end bare den ene dans. Man bliver glad. Det er en fed form for motion. Det handler om at være en tegneseriefigur. Det kan jeg godt lide ved det. Du kommer lidt ind fra gaden, du kommer lidt i gang, og du bliver modtaget med åbne arme. Det er fedt det der med at gå ud og lave noget sammen med folk, som ikke handler om, at man sidder og drikker kaffe, eller går ud og drikker øl nødvendigvis. Man bliver varm ind i på en eller anden god måde. Hvis man laver noget, der ikke lige var helt meningen, så griner man, og så danser man videre. Man siger bare, jeg er ny, hjælp mig, og så får man hjælp. Ja, det er heller ikke vigtigt at være perfekt, men man kan bare lege. Hvis jeg skulle beskrive swingdance med tre ord, så ville det være fed musik. Fed musik. God musik. Energigivende. Energi. Energi. Og det er sjov. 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 Tre ord til at beskrive swingdance. Glad i låget. Glad i låget. Ja, den går nok.